Velkommen til Folk Vagt Hotel. Som noget af det første her på Folk Vang Hotel, skal Anna allerede spille et par. Ja, hej. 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 Hej Anna, der er brev. Kære Anna, velkommen til Folk Vang Hotel. I ved aftens ceremoni skal du splitte et par ad. Nå, er du begyndt? Ej, jeg håber bare ikke, at det er hende, der er den nye pige. Hvad var det, hun hed? Det kan jeg ikke huske. Men hende, der er den nye pige, hende der blondinen, virker ret dum. Jeg håber bare ikke, hun splitter mig af Toge, fordi vi jo... Altså, jeg kunne bare så godt Toge, og jeg har bare så godt sammen med Toge, og... Jeg kan bare vinde sammen med Toge, og ja, mig Toge. Altså, du skal bare ikke splitte os ad. Martin Steffen, vi er så til like this. Ej, jeg håber bare, at du splitter os ad. Ej, baby. Okay, nu er det tid til, at jeg skal splitte parret, og det har virkelig været en svær beslutning. Altså, den jeg har valgt er en, som jeg allerede har det rigtig godt med, og jeg kan mærke, at vi kommer rigtig langt her på Paradise. Vi er meget enige om tingene, og derfor så har jeg valgt at splitte Stephanie Togad. Mener du det? Ej, søg. Ja. Hvad? Ja. Okay, jeg synes, at hende er Anna. Jeg synes bare, hun er bitch. Jeg overvejer røde tog. Ja, jeg synes, at det vil jeg også køre. Ja. Men skal vi sikkert lave en plan? Jo. Jo. I står sammen, så tager jeg tog. Jo, helt sikkert. Fint. Okay? Ja. Så bliver tog af bare længe. Han er like this med Stephanie. Nej, for hun har Anna Stephanie, og de klinger godt. Ej, hallo, I skal bare ikke skændes. Hallo, I skal være gode venner, ikke? Altså, der skal ikke lige slå på, at jeg er homoseksuel, og...
Jeg tænder kun på August her. Ja, altså jeg tænder også lidt på Togo, men lidt som my number one. Sex slave. August. Du smiger mig. Ja. Selvom Nielsen er lidt bleg i forhold til Togo, det er det, der gør det. Men du må bare arbejde på, ikke? Lela. Ja. Ser min røg tyk ud? Overhovedet ikke, skatter. Det var godt. Det gør din heller ikke. Jeg er så bare sådan super, super meget glad for, at hun ikke splittede os op, hende der den nye. Altså, er du gal? Jeg ved ikke, hvad jeg ville gøre uden dig. Altså, jeg ville ligesom totalt meget dø, og vi er totalt meget emo, hvis vi ikke var sammen. Vi er bare sådan bedste venner. Ja, og totalt, jeg elsker bare så meget, og du er simpelthen så dejlig. Ja, du sidder. Ej, jeg er simpelthen så glad for, at vi kom sammen. Det har virkelig, virkelig gjort noget for mig. Ja, vi er bare sådan min bedste veninde. Så meget mere selvtillidsagtig, og alt det der. Ja, bare sådan totalt, ja. Ja. Okay. Jeg har det rigtig godt her, når folk går ind i hovedtaget. Jeg føler virkelig, at jeg har fået en varm velkomst. Folk er rigtig søde mod mig, og jeg tror, altså, der er rigtig mange, der godt kan lide mig allerede. Så jeg har fået mange venner. Og så er jeg jo bare helt vildt tit til... Så er jeg jo bare rigtig tak... Så jeg er meget tektisk... Taktisk. Jeg er vildt stærk på sådan... Altså, jeg ved, jeg er klog i spillet. Ej, Stephanie, hun er så klam. Ej, seriøst, har I set hende danse? Ej, men det er jo sindssygt. Ja, altså, hun tænker, at hun er så lækker, når hun danser. Det kan hun ikke skære dig. Hun skulle bare sætte sig ned i stedet for. Altså. Hun er virkelig bare drukne sig selv, den der pool. Ej, hej, hej, sød. Vil du ikke sætte sig ned? Jo. Ej, nu er det hår. Ej, du ser godt ud i dag. Ej, det er så godt ud. Hvordan har du det? Jeg er lidt trist at blive splittet for Toge, men jeg synes også, at hun er meget sød, men... Ej, det kan jeg godt forstå. Lidt trist. Så sød ved dig. Ja, det er sød. Ej, det var bare, som I siger, så sød. Der er bare lagt det så sød. Bare dejligt. I morgen er der mere drama på Folkevang Hotel. Se med på viasatplay.com kl. 22. Hej.